Hvad så? Hvad skal vi i weekenden? Det skal jeg ikke, det vil. Jeg skal bare lave lektier. Skal I så ikke med ud i et spøgelseshus? Jo, det var vildt fedt. Spøgelseshus. Ej, jeg skal bare lave lektier. Ej, det er kun et forladt hus. Ej, det er et hus, der ligger ude i skoven. Savnet fortæller, at der boede en jagtfamilie i huset. Moren var gravid, men døde i barselssengen, og faren forsvandt pludseligt. De siger, at man kan høre barnelatter i skoven og inde i huset. Rygtet siger, at flere har brudt ind i huset, men er forsvundet. Og politiet er på bar bund og mangler beviser. Thank you.